Her på det økologiske hønseri i Lejre, der er hønsene lige blevet lukket ud her til morgen. Om natten, der er de ellers inde i de her vogne. Og på trods af den her fare for fugleinfluenza, så har ejer Johanne Schimming alligevel valgt, at sine høns, de skal ud på marken i dag. Johanne, du er ved at finde lidt grønt til dem, så de også kan få lidt at spise på trods af snevejret. Fødevarestyrelsen, de anbefaler jo, at man lader sine høns og fjerkræ blive inde. Hvordan kan det være, at du har valgt at lukke dem ud alligevel? Fordi høns, ligesom alle andre fugle, det er dyr, som er skabt til at være udendørs i den frie natur. Til at komme ud og få luft under vingerne hver dag og komme ud og skrabe nysgerrigt i jorden efter kerner og grønt og regnorme. Men der er jo for noget tilfælde på den her fugleinfluenza, og der er en smittefare. Er du ikke nervøs for, om det rammer din fjerkræ? Jo, det er jeg, og derfor følger jeg også situationen og hvad der sker. Men indtil videre har vi valgt at lukke dyrene ud, fordi det er det, der er dyrenes natur. De kan også blive syge af mange andre ting, ved at komme for eksempel ud og drikke noget beskidt vand fra en vandpyt eller ved at blive våde. Men hvor alvorligt vil det være, hvis den her fugleinfluenza rammer jer? Jamen, så er vi nok nødt til at aflive alle dyr her på besætningen, og det vil selvfølgelig være en stor omkostning at skulle til at erstatte dem. Vi vil også miste alt vores det salg, vi har med æg og kyllinger. Så du følger det nøje, om smitten breder sig? Det gør jeg.